Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi snakke om, hvor vigtigt jeres lys er for jeres videoer, hvis I er nogen, der vil begynde på YouTube. Som I kan se, så er lyset blevet meget bedre i mine videoer. Det er fordi, jeg har set en masse videoer på YouTube om, hvordan man lyser ens video op, så det bliver mere interessant at kigge på. Men ja, som I nok kan se her, så er sådan en vigtig lys, det lyser ind på mig fra siden af. Det kaldes keylight, tror jeg det hedder. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvad det hedder på dansk. Og her, der har vi sådan en reflektor, tror jeg kalder den. Sådan en hvid en der. Og over den, der har vi så et lys, der lyser ind på mig, så det bliver mere sådan, så der ikke kommer skygger. Men ja, som nok kan se, så er jeg mere i fokus nu. Og det er fordi, at mit lys det bliver meget bedre. Og hvis I kan se bag mig her, jeg ved ikke lige hvor tydeligt det er. Der kan I se, at der er et par lystænder i baggrunden. Det gør sådan, at jeres video bliver mere sådan dybe, så det ikke bliver sådan helt flattet, sådan flad. Det gør bare, at jeres video det bliver meget mere sådan afslappende at kigge på. Det var simpelthen den video, jeg havde for jer. Jeg håber, I synes, den var underholdende og god. Og hvis I kunne bruge den, så må I meget gerne like, hvis I begynder på en YouTube-kanal. Og så ses vi jo i næste video, som jeg filmer i dag. Det gør vi.